mig kendetegner en bostadsby, det er også, at vi har nogle institutioner, sådan noget som skoler, plejehjem og børnehaver. Og det skal selvfølgelig være noget, der er bæredygtigt, kan man sige. Og det er så kommunens opgave at gå ind på det, for det er det, vores virksomhed skal drive. Det er jo de ting, som er institutioner. Og det er det, vi skal sørge for, at det er bæredygtigt og ordentligt. Så for mig så er det også vigtigt, at vi har en lokal handel. Et lokalt handelsliv i en bosætningsby. Der kan man sige, der er det jo os selv som borgere, der er vigtigt der. Hvis ikke vi handler lokalt, så har vi ikke en lokal handel. Det er sådan lidt til os selv, der skal stå for det ansvar. Det kan kommunen ikke rigtig hverken gå fejl til. Så er det også vigtigt for mig, at vi har nogle foreninger. Og det er jo nok, der er slet ender i. Men jeg er jo meget foreningsmand. Men jeg tænker faktisk, at foreningslivet, det er egentlig grundlag for mange ting i en by. Det er der, man får skabt et netværk. Jeg tænker sådan en stærk snor i en by mellem alle foreninger og mellem borgerne. Det gør også, at vi kan stå sammen, når der er nogle ting, man bliver truet på udefra, måske. Så for mig er det vigtigt, at vi har den der forening, og så man har en masse ildsjæle, som går ind og yder indsats. Og det kan man sige, det Jan har vist, det er jo et godt eksempel på det, at man ligesom for nogle år siden startede en proces, hvor vi måske skulle overveje at lægge alle vores foreninger sammen til én forening. Det gjorde vi ikke, men vi fik startet en proces, vi fik lavet en stærk snor mellem os, som gør, at vi nu kan se sammen på nogle ting, og også at vi kan se på, at vi bruger nogle fælles mursten, fremfor at vi har måske 6 forskellige klubhus rundt i byen. Så er vi fælles om nogle ting, og det tror jeg, det gør byen stærk, og det gør også det et godt sted at komme som nybygger eller flytte ind. Og så tror jeg også, vi skal passe på at sikre os, at når nogen de flytter ud af deres hus, eller nogen der dør eller kommer på plejehjem, at så der kommer nogle nye, der bor der. Frem for at være så fokuseret på at lave nye boliger, så skal vi sørge for, at vi fylder op i de hus, vi har. Det er rigtig vigtigt, og der har vi også som borger en opgave i at se, at det er spændende at komme til alle, så det er dejligt at være her. Så handel, arbejdspladser, institutioner, det er for mig vigtigt i en bosætningsby. Og det har I herude, og så har vi ildsjæle, vi har masser af ildsjæle. Og dem skal passe rigtig, rigtig, rigtig meget på, de brænder ud. Når de dør, så bliver det lidt.